så færdig, eller hvad? Jeg var bare flink ved dig for en gang skyld. Ja. For en gang, jeg får sgu da søde godnatbeskeder og alt muligt af dig hver dag. Du er sød mod mig hele tiden, Tjep. Det skal de andre jo ikke vide, for helvede. Tim! Tim! Tim!